Anders Dahl, 3-0 sejr over Næstved i pokalen, og første startdebut for dig, med fra start af. Hvad var det for en kamp i dag? Jo, men det var en fed kamp i dag. Altså, en ting er jo at starte inden jo, første startdebut, og en anden ting det er at vinde 3-0 og videre i pokalen, som er jo det vigtigste. Så det var bare mega fedt, og det gik som det skulle. Ja, hvad var det for en kamp at spille ind i dag? Jo, men Næstved er et godt hold. Altså, de har fået en god start i første division og svær spilmod. Ja, vi havde forberedt os godt på dem, og jeg synes, vi er gode at gøre, som vi har aftalt. Selvfølgelig så er der nogle ting, vi skal gøre bedre, men vi viser skarpheden i vores omstillingsspil og viser klassen. Så det var fint. Ja, og så startdebut, det får du lige krydret med et mål, som også var rimelig godt set ud fra. Kan du lige selv sætte lidt ord på det mål for at sparke ind? Jo, men det er jo Helle, der går lidt ned i banen, og så bliver den smækket dybt til Sonne, og så er det bare med at få løbeskruene på, og håber, han spiller ham på tværs, og det gør han jo så, som han skal jo, og sparker den ind, så det var mega fedt. Fedt at få scoret. Og op i krogen, var det meningen, at den skulle op i krogen og sidde? Ja, selvfølgelig.